Jamen, velkommen her. Eventyret med Dimmerland. Ny version. Ny DM. Jeg træder ned. Måske. Det er faktisk, lad os kalde det, sæson 2. Og jeg træder ned fra DM-scenen, går tilbage til min gamle vej, som en mini-karakter. Og så kan vi se, om jeg bliver straffet af... Fuck! Det var en han. Og, virkelig en han. Og det betyder, at vi har fået legendarisk Dungeon Master. Markus Lav. Kendt for sine tyske accenter til kvinder. Ja. Og hans extensive univers, som vi jo har spillet før. Og lige et shout-out til selvfølgelig Dr. Ligma og Tristan Spidsov, som ikke kan være her i dag. Måske er deres karakter her i en eller anden form. Hvem ved. Anyway, når det så er sagt, så vil jeg egentlig bare lade scenen være til Markus. Og som vi efterlod det sidst, så er der jo faktisk kun 2 spillere, der er aktive lige nu i universet. Ja. Og det er jo Eskild Cummins og Dan Danger. Og Dan, du kan jo lige starte med at lukke døren bag dig ind til swimmingpoolen. Og jeg tænker... swimmingpool er og jeg tænker, hvis vi starter med, at for det første, Dan Danger og Eskild Cummins, hvis I lige kan give et kort opsummering af jeres karakter, og hvad I ligesom står for. Jamen, jeg kan godt starte. Min karakter er Eskild Cummins. Han er halv minotaur, halv havfrue med en minotaur underkrop og en havfrue overkrop. Og han er sådan meget delusional, horny, og han er glad for at lyve. Han tror ikke på penge, det findes. Og så kan han godt lide at spille musik. Ja. Kæmpe konspirationsteori. Yes. Ja. Dan Danger. Født ind i en stor familie af eventyr. Meget stor. Meget stor familie af eventyr. Han har haft ørebetændelse, dengang han var lille, så han er lidt hæmmet på balancenerven. Sådan kronisk. Og så har han hans kakadue Brita, som er den... hans brain, mens Dan Danger er the brawn. Ja. Og I befandt jer jo sammen med jeres tredje rejsekammerat også. Sidste episode, der befandt I jer i... plejer det ikke at være sådan musik eller sådan noget? Eller er det cuttet? Det er rigtigt. Og men det ved jeg ikke. Lige nu, gør I det? Jo, men vi kan lige sådan musik på, og så kan vi måske lige lukke, desværre for jer derovre, lige lukke vinduet til at starte med, bare fordi der er en eller anden, der er i gang med at slibe en sten, lyder det som udenfor, og det er sådan, lyder jævnt træls. Jeg prøver lige at finde noget musik her i baggrunden og lege producer, så I fortsætter bare imens. Så begynder jeg bare at sætte stemningen. I befinder jer i et fugtigt, sådan lidt lummert, dunkelt lokale med et stort gyldent badekar i midten. Her i har der været 4 nøgne kvinder, hvoraf 2 af dem nu stadig er tilbage i vandet. Den ene af jer er forsvundet afsted med en af de her kvinder. Det var Finn Gravko og Store Brita. Det var Finn Gravko og Store Brita. Det var sådan, Store Dorte, ja. Store Dorte, det var sådan, som er smuk, må jeg have lov at sige. Ja. Som ny Dungeon Master, så vil jeg også bare gerne sætte et ord ind. Hun er smuk. Stor og smuk. Smuk. Og der er også Dan Dangers kusine jo faktisk. Else Pelse. Og på det her tidspunkt, der er Eskild Cummins. Han er i et lokale for sig selv. De er i det øjeblik, vi ligesom zoomer ind på scenen igen, der er Eskild Cummins lige forsvundet. Og vi står tilbage med kun Dan Danger og 2 nøgne kvinder i et karbad. Og de siger til Dan Danger, ej, kommer du ikke ned i vandet sammen med os? Det kunne være så hyggeligt. Og Dan Danger er allerede afklædt på det her tidspunkt. Mindes jeg. Og du træder ned i vandet, gør du? Mhm. Okay. Yep. Jeg er på vej ned i vandet. Okay. Jeg har lyst til, at det skal fortælles rigtig langsomt, det her. Det kan være. Du kan mærke, det er sådan behageligt varme vand, i det du sætter ned i det her karbad. Hvad gør du? Hvad foretager du der her? Jamen, jeg tror bare lige... Og i så mange detaljer som muligt. Det varme vand gør noget rigtig, rigtig godt for Dan Danger og hans krop. Okay. Det er lunt, det damper sådan lidt.
Og roderne, de dukker sådan lidt til, fordi... Altså, der er ikke nogen roder, du er nede i en kælder. Der er ikke nogen roder. Hvis der var roder, så ville de være... Så ville de være meget dukket. Det var også det, jeg mente. Så vil de være det. I det, du sidder i det her vand, der de her 2 kvinder, de rykker sig begge 2 tættere på dig, og det kan sådan en hånd hver på dine 2 skuldre. Ja. Og du kan mærke, at de tager fat, og holder sådan ret godt fat. Ja. De er faktisk virkelig stærke, går det op for dig. Det går op for dig, at hvis du prøver at slippe væk nu, så vil du måske ikke være i stand til det, fordi de har lidt en overmenneskelig styrke i deres hænder. Var den ene ikke min kusine? Nej, hun er ude i et andet lokale. Hun er ude i det. Okay, yes, din kusine, Else Pelse, som elsker pelse, hun er i et andet lokale lige nu. Og det er Store Dorte også. Men de her 2, der er tilbage, som I ikke har navnet på, I ved bare, den ene er den mindste af dem. De holder simpelthen fast i dig og holder ned, og du kan mærke, at vandet begynder at bevæge sig i nærmest en hvirvel rundt og rundt i det her kar. Så siger jeg, Eskil, jeg tror, der er noget galt, Eskil. Eskil, du er i et andet lokale på det her tidspunkt, hvor at Else Pelse, hun sådan bevæger sig tættere på, og prøver sådan at flirte lidt med dig. Jamen, jeg er klar. Du er klar? Ja. Og du ser Else Pelse, hun bevæger sit ansigt tættere på dit, og hendes tunge kommer ud, og fortsætter med at komme ud. Og bliver ligesom længere og længere, og begynder, i stedet for at gå mod din mund, så begynder den at bevæge sig rundt om din hals. Hendes cirka 1,5 meter lange tunge begynder at vikle sig rundt om din hals. Og hun tager også fat i dig, og du kan også mærke på det her tidspunkt, hendes greb om dig er fast. Og det er på det her tidspunkt, hvor du hører din kammerats stemme inden for det andet lokale. Eskil. Hvad gør du på det her tidspunkt? Jeg har jo... Altså... Jeg har jo prøvet mange freaky ting, så jeg tænker, nå, okay, det er noget sygt forspil, det her. Du fornemmer faktisk ikke nogen fare på det tidspunkt. Nej, okay. Jamen, hun begynder at hive dig faktisk tilbage i lokalet, hvor din kammerat er. Og hendes tunge begynder at vikle sig rundt om dine arme også, som nu sidder fast ned langs din krop. Og der er en lang tunge viklet rundt om dig nu. Jeg tænker, okay. Okay, du går med på det her. Vil Dan Danger gøre noget på det tidspunkt? Ja, jeg tror, jeg vil rulle et strength check. Fordi at jeg vil ligesom prøve at vikle mig fri fra de her 2 stærke damer. Okay, prøv at lave et athletics check her. Du har +5. Det er noget, du er god til. En 3'er. En 3'er, det giver dig 8 i alt. Det er stadigvæk ikke nok. Du bliver holdt fast, og du kan mærke, at det er som om, at bunden af det her karbad, det bevæger sig nedad. Som om, at det bliver dybere og dybere. Men vandstanden ser ikke sådan ud til at bevæge sig. Okay, så jeg er stadig sådan over vandet. Du er stadig sådan over vandet, men dine fødder begynder nu at forsvinde under dig. Og du begynder langsomt at synge nedad. I den her hvirvelvind, den bliver stærkere og stærkere. Eskil Kammens, du bliver nu slæbt ind i rummet, hvor du ser det her postyr være i gang. Hvad foregår der, Dan? Eskil, jeg bliver suget ned i et badekar. Hvor er du med? Sure. Hvis du hjælper mig op. Vil du ikke tage min plads? Det kan jo godt, du er sammen med 2 tøser. Jeg er sammen med 1. Det er fint. Så Eskil Kammens, du begynder simpelthen at bevæge dig af egen fri vilje, simpelthen. Hun ville have slæbt dig, uanset hvor meget du havde prøvet at stå imod, men du begynder faktisk at gå med hende nu hen mod karbadet. Ja. Okay. Du ser, at på det her tidspunkt, der er Dan Danger altså under vandets overflade og synker længere og længere ned. Og du hopper også bare ned i den her hvirvelstrøm. Ja, jeg tænker, det er et eller andet sjovt spil. Okay. Du hopper ned i hvirvelstrømmen, og du mærker at blive trukket ned i vandet. I nærmest altså dybt vand, som er helt fysisk umuligt. Nu bliver jeg bange. Det er desværre for sent at blive bange. Det at du bliver suget ned, og lige så mærker du, at vandet forsvinder, og det føles som om du falder. I føler begge to det her, som om I falder. Der er et sug i maven, i det I er frit fald igennem tilsyneladende ingenting. Kan vi se hinanden? Der er mørkt. I er i en mørk void på det her tidspunkt, i det I falder. Okay. Jeg råber efter Eskil. Eskil, kan du høre mig? Der er ingen lyd.
Og på det her tidspunkt, der forsvinder I ligesom ud af bevidsthed et øjeblik. I en anden verden, måske i en anden tid. Meget, meget langt væk, eller måske meget, meget nært. Jeppe, du kommer til bevidsthed, hvilket er besynderligt, fordi du mindes ikke at have mistet bevidstheden. Du er usikker på, hvor du er. Du er usikker på, hvad der er sket. Men du føler dig ubehageligt tilpas, og er kun lige knap nok ved bevidsthed til at høre to mandlige stemmer, der snakker. Den ene siger, hvad en gnom og en kentaur, er det ikke cirka dem, der er efterlyst i Sandbar? Og den anden stemme siger, jo, det er sgu da ingen andre end Dr. Ligma, det der. Og den anden siger, Dr. Ligma, hvad, har han Ph.D. eller hvad? Og den anden han siger, ja, vidste du ikke det? Han har skrevet en Ph.D. Og i det der forsvinder din bevidsthed igen. Og du befinder dig i en mørk void. Og du ser foran dig, i den her void, der ligger 2 kroppe. Tristan Spidshov ligger. Og ved siden af ham, en nøgen... Du ved ikke rigtig hvorfor, men han er nøgen. Dr. Ligma ligger også midt i den her void. Så fik han det, som han ville have det. All along. Men suspenderet over dem, hængende fra en tynd tråd, nærmest som en heliumballon fra hver af dem, hænger sådan en silhuet af sådan deres sjæle, får du en fornemmelse af. Og du hører en stemme, en bekendt stemme, det er en elver, som I har jagtet i lang tid. Han siger, Jeppe, din venners liv hænger i en tynd tråd nu. Nej. Men jeg er i stand til at redde dem. Du skal bare gøre mig en tjeneste. Aldrig besøg vores kro igen, eller? det vil jeg gerne lægge oveni, men der er ingenting, jeg så gerne vil have. Ja, jeg hører. Jeg lytter. Jeg vil gerne have en autograf fra Dan Danger. Okay. Du kan genkende ham på hans sorte hånd. Okay. Det at... Er det alt, jeg skal gøre, for at du redder Ligma og Spidshov? Der kommer ikke mere svar i det, at din bevidsthed forsvinder fra dig igen. Og det føles som om du falder. Du føler det her sug i maven, som om du er i frit fald. Mm. Dan Danger og Eskil Cummins, I lander på et stengulv. Et koldt stengulv. I befinder jer i hvad ser ud til at være en form for tronsal, men ikke det, I ville forvente en konge eller dronning ville befinde sig i. Mere sådan en jarl eller en hertug af en art. Og her bliver I hurtigt omringet af 4 vagter, der peger spyd mod jer. Og I ser på ikke så meget en trone, men måske bare sådan en fin stol. Der rejser sig en mand med grøn hud, og han ser ud til at have finner og skæld, som om han er en eller anden havmand af en art. Han har en træfork i den ene hånd. Og han siger, hvem der? Hvor kommer I fra? Navneoverråb. Dan. Ja. Britta. Der er intet svar. Oh no. Nej. Finn. Britta. Der finder Henrik. Eskil. Ja. Okay. Hvad foregår der? Undskyld mig. Hvad foregår der her? Det her, det er helt galt. Hvor er vi? Den her havmand, han kigger på jer og siger, I befinder jer i Lielsborg. Klan Lielsborg. Hvor er det gyldne badekar? Hvor er alle damerne? Nu skal du høre, det her, det kan jeg ikke, jeg kan ikke udtale det der. Kan du ikke lige komme med et andet navn? Borgen her hedder Lielsborg. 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 Det kan jeg ikke udtale. Okay. Det er heller ikke det, der er vigtigt i nu. Hvad foretager I jer her i min borg? Eller i min klans borg? Har du et gyldent badekar med damer? Nej. Nå. Jamen, hvor er damerne? Jeg ved ikke, hvad I snakker om. I kom ind i eksistens midt i min sal. Hvem er du? Mit navn er Tide Liel, og det her, det er min borg. Det var da et dumt navn. Fint navn, synes jeg. Det skal du snakke med min mor om. Er det noget, borgmesteren har fundet på det her? Jeg er der tættest på borgmesteren i den her landsby, der ligger omkring
min borg. Har du tilfældigvis en campingvogn fyldt med møding? Nej, jeg har ikke. Og i det, du siger det, der kommer et puff af fjer. I det, lige pludselig, puffer ind i eksistens, Britta. Britta! og I hører Tide Liol sige, hvad fanden sker der? Det er Britta. Det er bare Britta. Skal du ikke tænke så meget over? Okay, han ser ud til at få en instant hovedpine. Hvad vil I gøre på det her tidspunkt i den her situation? Jeg spiller en sang på min mundharmonika. I det du sådan rækker efter din mundharmonika, der de her 4 vagter, de kommer sådan tættere på, og ser ud til sådan at sige sådan, ikke prøv på noget-agtigt. Kan jeg rulle for at knipse i takt? Jeg siger, jeg vil bare gerne lige spille en lille sang for jer. Okay, jeg vil sige, du kan lave et performance check med advantage. Du ruller 2 d20'er, og så har du det højeste af de 2. 14 og 5. Kan jeg rulle for at knipse i takt? Så 14, du giver ham advantage ved at hjælpe, så du ruller ikke, du giver ham din advantage. Det er en performance, hvad sagde du det højeste var? 14. 14 plus 7. Du spiller en smuk sang på mundharmonika. Det ser ud til sådan ligesom at diffuse tension lidt, men der er stadigvæk en aura af forvirring i det her lokale. Og i det, at alle sådan falder lidt ned, der hører I som skudt fra en armbryst, et eller andet projektil flyve igennem salen. Og I hører det bounce af forskellige overflader og lander på jorden. I kigger lidt nærmere og ser, det ser ud til at være et lille skildpaddeskjold. Men i det, I ligesom observerer det, der bliver det langsomt en smule større hen over tid. Og hvis du vil beskrive din karakter for de andre her. Ja, jamen, min karakter, den hedder Eliabe Di Fragmento. Jeg er en turtle. Jeg er en humanoid turtle. Jeg er en cleric. Jeg er også det er en slags præst, hvis I er i tvivl. En healer. Gruppens skjold og healer. Og jeg var tidligere alkoholiker, hvor jeg arbejdede på en havn. Og det gik rigtig dårligt. Jeg var tæt på at dø af alkoholisme, og skyldte mange penge, og generelt set havde nogle forfærdelige vaner. Og der tyede jeg til kirken. Det, der så sker, det er, at på et eller andet plan, da jeg træder ind i den her kirke og rigtig begynder at læse de her bøger, så begynder jeg at udvikle en personlighedsspaltning, hvor at jeg en gang imellem tror, at jeg er et væsen for sådan et gudagtigt væsen, der er langt tilbage i tiden, der egentlig på en måde beskriver skovens sjæl. Og når jeg først er ramt af den her, så får jeg lyst til at blæse alt, der eksisterer omkring mig, uafhængigt af, hvad situationen der nu er. Udover det, så jeg er kendt for at drikke ting, og den vildeste feature, der er ved mig, som er sådan min special feature, det er, at når jeg er glad, så bliver jeg længere og større, og når jeg er ked af det og bange, så bliver jeg mindre. Så at når jeg er allermest bange, så er jeg ligesom en lille skildpadde. Og når jeg er allermest lykkelig og glad, så kan jeg være flere meter lang, lange arme og alt det der. Og menneskekendere, som I jo er, så opsummerer I det her, bare ved at observere ham et øjeblik. Selvfølgelig. Eliabe, du eksisterer nu du ser den samme scene, og står nu også midt i den her cirkel af vagter rundt om dig. Hvad gør du? Det du Hørte Jeppe min sang? Det kommer an på, om du stoppede med at spille i det projektil. Det gør jeg ikke. Okay. I så fald så hører han lige nu, hører du et smuk mundharmonika til spille. Ja, og det er hyggeligt. Jeg tænker, det var da... Hvor stor er du lige nu? Jeg vokser stille og roligt. Jeg starter med en 30 cm i længden, og stille og roligt bevæger mig op på 1 meter, 1,5 meter. Sådan i takt med musikken, så vokser jeg sådan trin for trin. Og så prøver jeg egentlig bare at kigge lidt rundt i rummet, og se, hvad det er for et sted, jeg egentlig er landet, og se, om der er noget, der sådan ligesom kan putte mig i en kontekst. Prøv at rulle et survival check her. Ja. Det er så en 4. Du har plus 5 til det, men det med en 9. Du er indenfor. Det er svært at sige. Du ved ikke engang, hvad tid på dagen det er. Nej. Normalt, hvis du er udenfor, så vil du kigge efter urtræet for at ligesom finde ud af, hvorhen du er i verden, men det kan du altså ikke se herfra. Nej. Tide, han ser nu endnu mere forvirret ud og siger, hvad i alle 9 helvede sker der her?
Er der nogen, der vil forklare mig, hvorfor de her personer befinder sig i min sal lige nu? Jeg er lidt udfordret af balancen, så jeg vælter. Da Danger, han vælter. Det er typisk. Cirka Ja. højt. Jeg ved allerede nu. Du føler allerede, at du kender de her personer. Jeg kan sådan se, at det her det er en mand, der døjer med balancen. Det kan jeg sådan se på mange meters afstand. Så der er nogle problemer der. Jeg råber højt, hvor er bajerne? Tide, han siger, det er sjovt, du skulle nævne det. Vi har ikke adgang til bajer i den her by. Jeg begynder at græde. Instantly. Allerede her, der kan jeg også mærke, sådan, at min sympati for Eskil Kammens, den stiger allerede nu, der kan jeg godt lide ham, og føler sådan, at jeg er sådan tiltrukket af at vil hjælpe ham. Bliver du i så fald en lille smule mindre faktisk, ud af ren sympati med ham? Nej, det gør jeg trods alt ikke. Så meget rører det mig trods alt ikke. Nej. Det er sjovt, du nævner det på det her tidspunkt, Jeppe, fordi at du kan mærke, at den connection, du ligesom følte, at du havde til Dr. Ligma, den ser ud til, måske slet ikke at være der, eller måske er den bare meget, meget svag på det her tidspunkt. Det kan være, at det gør dig lidt roligt på en eller anden måde. Jamen, jeg kan sådan høre hans gudsforladte latter i baggrunden, mens han pjatter, men det er meget, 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 meget lavt. Okay, det er meget, meget, meget lavt sprog. Tide, han siger, okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med jer, men I ser ikke ud til at have begået nogle forbrydelser, så I er vel, I må vel gå, hvis I vil. Ved du, hvor Bob Nolleren er? Jeg kender ikke nogen Bob Nolleren. Og inden I kan nå at sige mere, så hører I en stingrende kvindestemme, der siger, Tida! Og især Tide, hans øjne, de ruller simpelthen. Det største rulle, I nogensinde har set. Han siger, ja, skat! Og ind træder en kvinde, også havfolk, træder ind og siger, har du hørt, at de vil aflyse Mjødfestivalen? Og så siger han, ja, jeg arbejder på det. Det gjorde jeg også i går, hvis nu du lyttede til de ting, jeg fortalte dig, og ligesom deler nogle af mine bekymringer. Jeg vil simpelthen ikke finde mig i, hvis det ikke er Mjødfestival. Nu har vi gjort klar til det her i flere uger snart. Og Tide, han siger, ja, jeg har allerede sendt bud ud efter nogle lejesoldater, som kan tage sig af de landevejsrøvere, som stopper den her import. Hun siger, hej Tide, du er altså så god ved mig. Men du må altså lige holde mig opdateret, fordi jeg kan simpelthen ikke have det i mit hjerte, hvis det ikke er Mjødfestival i år. Han siger, nej, det er godt, skat. Gå nu ind og læg dig igen. Hun forsvinder ligesom ud af tronsalen. Og når man snakker om solen, så skinner den, fordi i samme sekund der åbner dørene, og ind træder en større skikkelse, en bred skikkelse. I kan høre rustningen, der klinger i det, han træder. Og hvad er det, de ser, i det, du træder ind? What the fuck is up, man? Hvad sker der? Vil du beskrive, hvilken karakter det er, der træder ind? Der træder en meget, meget behåret person ind, en ekstrem overvækst, som hedder Bim Bam. Og han kommer direkte fra et omrejsende stuntshow, hvor man laver monster truck flips og ting. Han er kommet for... Eller tilsvarende. Det kunne også være sådan en hestekarat. En cirkus eller noget, der var til tidssvarende i forhold til... Men det laver han, og han har tidligere haft en dværg som tjener, men den løb tilbage til sin guldpotte, så det var sådan lidt... Det er svært at få... Den blev derovre. Den var lidt mere tiltrukket af kapitale materiale goder, så den forsvandt bag regnbuen. Men nu er Bim Bam på nye eventyr og vendt tilbage. Og Bim Bam, du trådte ind i tidligere Aalsborg, fordi at du ved, at der er en mission her, der måske kan bringe dig noget guld. Du har hørt om nogle landevejsrøvere, og du er god med våben, er noget, du har fundet ud af på det seneste. Og du tænker, at det her det er en måde for dig ligesom at tjene nogle skillinger igen. Og du træder ind og ser altså det her postyr, der sker. Der er vagter, der står rundt om de her 3 karakterer, du aldrig har mødt før. Hvad gør du? Jeg laver sådan en slags dans, hvor jeg lige introducerer, hvor mobil jeg er. Så jeg ligesom er
så de kan se mine ankler, for eksempel, og mine albuer og min hårvækst, de steder, hvor der ikke er hårvækst. Okay. Det vil jeg lige fremvise, og det gør jeg så med den her danser, jeg selv har opfundet. Okay, og hvad er formålet med det her? Er det at imponere hertugen her, eller er det sådan at imponere sådan bare generelt alle i rummet? Men jeg tror det er mest også, at harmonikaen har opstemt mig på flere forskellige niveauer. Prøv at rulle lidt. Det kan jeg så ikke kontrollere, og det gør så, at jeg bryder ud i impulsiv, impressionistisk dans. Ja, selvfølgelig. Prøv at rulle et performance check. For at se, hvor smuk den her dans er. Jeg rullede en nummer 18. 13, ja. 13. Og med din plus 2, så bringer det op til 15. Og det er altså en solid dans. Det er en af dine bedre. Du har en god dag i dag. Og I ser alle sammen den her dans. Den her karakter har ikke... meter længere, bare fordi jeg synes, den er så flot dans. Du bliver længere. Jeg bliver simpelthen længere. Du ved ikke, hvad det her det betyder, men du fornemmer, at det er en god ting. Jeg bliver meget imponeret og spiller hurtigere. Okay, du spiller hurtigere. Og i respons... utrolig meget, altså. Ja, jeg knipser i takt. Hvor hurtigt er det? Kan du vise, hvor hurtigt takten er lige pt? Ja, altså, jeg kan da godt fyre nogle ekstra slag ind, lidt polyrytmik for eksempel. Kan du få lytterne derude bare sådan give en demonstration af? Ja, yes. Og det er sådan, det lyder. I det, der bliver spillet mundharmonika og også danset hurtigere. Ja. På det her tidspunkt, der Tide, han sætter sig ned. Han giver op i den her situation. Han ved ikke, hvad der foregår, og han er lidt for stresset til at håndtere det lige nu. Det er jeres hænder. Hvad gør I? Vagterne, de ser også ud til sådan lidt at miste sådan, plottet. De ved ikke rigtigt, om de skal blive ved med sådan at holde styr på jer, eller de ser ud til sådan langsomt at gå tilbage til deres poster. Jeg rækker sådan armen i vejret og får ligesom at få Tides opmærksomhed. Ja, og han rækker bare og siger ja. Så siger jeg sådan, nu er jeg jo faktisk ret god til det der med at hjælpe folk. Kunne det være, at du skulle have noget hjælp til at få den der møde til byen der, i stedet for at din kone, så du ikke går under tøflen hele tiden side? Lad os få en ting på det rene. Jeg er ikke under tøflen. Men ja, det er sandt. Det var egentlig meningen, at jeg ville, for ligesom at bringe noget turisme her til landsbyen, og måske rigtig placere den på kortet, så var det meningen, at jeg ville etablere en mjødefestival i det her sted. Og se om det ligesom kunne bringe flere folk til at skabe sådan en rigtig by her langs floden. Ja. Jeg siger til Dan, hvis vi hjælper, så får vi øl. Det kan vi godt. Tide ser ud til at overhøre det her. Siger, kun mjød faktisk. Vi har ikke nogen handelsruter etableret lige nu. Nej, det er fint nok. Mjød det er også godt nok. Mjød, det kan vi blive fulde af. Ja, vi plejede at have en aftale med Mjødsted om at de ville sende, men de stoppede med at sende folk, fordi at der var der en klan af en gruppe af landevejsrøvere, som simpelthen har været så prolific langs den her handelsrute, at de gider ikke at sende længere. Så nu er der ingen mjød, og derved er der ingen mjødefestival. Vi hjælper gerne, gør vi ikke det? Vi hjælper rigtig gerne. Ja, det vil vi meget gerne, hvis vi kan få lidt af det. Vi vil gerne have fri mjød under hele mjødefestivalen. Okay, og I er okay med bare sådan, hvis jeg sådan lopper jer sammen som sådan en package deal, det ville være fint nok for jer. Jeg føler mig lidt troet af Bim Bam. Han ser meget maskulin ud. Det er der ikke nogen grund til, at Bim Bam er en rigtig true lover. Han er meget blød. Også, han vil rigtig gerne også have, at der er flere med. Altså ikke bare den. Bim Bam har også lidt tendenser til sådan biseksualitet, så han er med på det hele. Også til Mjødefestival, det er en metafor for altså total ravage, vanvittig fest. Men det, vi laver vi er gæstebartender. Jeg vil gerne deltage som gæstebartender. Nu snakker du om biseksualitet. Indebærer det også dyr? Hvis det er bier, så ja. Men de er... altså hvis det er lidt dumt. Så længe det er inden for så længe det ikke er kakkeduer. Kakkeduer, der trækker jeg fandme en strejs. Okay. Det stopper der. Britta trækker sig lidt sammen. Jeg kan gå med til meget. Jeg lægger sådan en silencing hand over gruppen, og så peger jeg tilbage over på dig. Ja. Tide. Okay. Og så siger jeg, okay, hvad ved du om de her banditter her, de her landevejsrøvere her? Hvad er det for nogle? Hvad skal vi forvente? Jamen, vi ved, at de er en lovløs gruppe, som er ledt af en mand, som tidligere var åbenbart i militæret i et eller andet herredømme syd herfor, ved navn Jan Træls.
Jeg ved ikke, om han er født med det navn, men det er i hvert fald det navn, som han går under. Ja, den træls er det ikke din tip, oldefar Dan Danger? Det lyder meget bekendt. Prøv at lave et history check, for at se, hvor langt tilbage i dit stamtræ, du kan huske. 17'er. Med din plussing til history, kommer du op på 18. Og du tænker tilbage. Altså, det er ikke fordi, du har noget dokument på det, der kan sige det med sikkerhed, men sådan, baseret på det, du har hørt, så kunne det godt passe. Du mindes, at der ligesom er en eller anden forgrening af dit stamtræ, der godt kunne have noget med den her person at gøre. Jeg fornemmer, at der foregår noget uldent her, Eskild. Ja, det var da pudsigt, at din tip oldefar er her. Hvilken tid er vi i? Hvad år er vi i, Tide? Vi er... det tænker du meget over. 528 år siden den store krig. Den har jeg aldrig hørt om. Det kender jeg heller ikke, det. Hvordan... Hvor kommer I fra? Fra Dimmerland. Dimmerland? Hvor ligger det? Kender du ikke Dimmerland? Jeg har aldrig hørt om Dimmerland. Okay. Der er noget galt med dig. Jeg har aldrig hørt om Dimmerland. Dimmerland er ikke et sted, jeg er bekendt med. Og jeg er ellers rimelig skarp på geografi. Men det er sådan set også lige meget, hvor I kommer fra. I er tydeligvis opstået ud af ingenting. Hvis I kan løse den her opgave for mig, så venter der 50 guld til hver af jer. Og fri møde. Under hele festivalen. Det kan vi godt aftale, at der også er fri med i den her. Men det kræver så også, at I rejser til mødestedet bagefter og informerer dem om, og overbeviser dem om, at de kan genåbne den her handelsrute. Det kan vi godt, kan vi ikke det? Okay, sagt. Det er en god idé. Men Bim Bam. Ja. Er det canonically? Ja, det er først nu, hans stemme er gået over. Det tog lidt tid, men det skete nu. Mor, det skete. Min stemme gik jo. Langt yoga. Bim Bam. Ja. Er du sådan en, man kan stole på? Mhm. Okay, jeg kan mærke, at vi godt kan stole på ham. Men du må også vinde min tillid. Ja. De fragmento. Du kommer fra en tid. En tid langt fjern herfra. Hvordan ved du det, Bim Bam? Okay. Okay, jeg er meget overbevist. Bare lige inden vi kommer for langt ind i den her episode. Du er sikker på, at det er den stemme, du vil... Så yes, okay, godt nok. Bare yes. Jeg har taget valget. Okay, super. Jamen, det er det, vi gør så. Okay, I tager imod den her opgave simpelthen. I bliver givet et kort, der viser den her landsby. Den er ikke navngivet, men der står et punkt, hvor der står Lierlsborg. Mm. Det er borgen, den ligger lige op af en lang flod, som er nord for jer. Men I kan se, at jeres opgave, den ligger syd for jer. Ude i en skov, hvor der er et stort rødt X, der hvor han forventer, at Jan Træls holder til. Bim Bam, hvad ved du egentlig om, nu når du ser kortet her, Bim Bam? Navneopråb. Okay. Bim Bam. Ja. Det er Fragmento. Yes. Brita. Yep. Dan Danger. Yep. Eskild Kammers. Ja. Okay, nu må du snakke. Jeg foreslår, at jeg holder styr på kortet, og er vores, ligesom er ham, der holder styr på vores vigtigste dokumenter, så de ikke bliver væk. Jeg har bare på fornemmelsen med Dan Danger, og jeg ved ikke, om du er enig, Eskild, nu kender jeg dig ikke, men jeg kigger bare på Dan Danger og Bim Bam og tænker, kortet forsvinder meget hurtigt, hvis de har kortet. Hvad tænker du om det? Det tror jeg godt, du kunne have ret i. Ja. Ja. Så jeg tager gerne kortet, men Bim Bam... Hvad tænker du, kortet vil blive brugt til? Bim Bam, kender du det kort her? Har du set nogen af de... Danger har lyst til at bruge det som et menukort, så gør vi det. Og vi gør det frivilligt. Okay, du har ret. Du har ret til at skrive tekster til vejen og opstemte øjeblikke.
Til høj stemning skal der være tekst og musik. Og okay, Jeppe... Min stemmebånd har dedikeret, det bliver ødelagt. Det skal ikke virke resten af og Jeppe, jeg vil lige understrege, at du ser på det her kort, det er altså ikke et område, du kender til. Nej. Det må være... Men gør Bim Bam det måske? Han er jo trådt ind ad døren her, frivilligt. Jeg vil lade det være op til dig, Bim Bam. Hvor langt væk er du ligesom rejst fra? Hører du til i det her område, eller det her? Ja. Yeah. Okay. Så Bim Bam er nogenlunde bekendt med det her område. Simpelthen. Jeg tror han i hvert fald. Ja. Jeg tror, jeg har været her før. Okay. I træder ud af borgen så på det her tidspunkt. Ja, det gør vi. Vi træder ud, og vi ser... I ser en lille landsby. Der er ligesom en town square immediately i det, I træder ud. Der er altså sådan modest hytter og huse, hvor folk bor. Især der er en kro, og for 2 af jer, der er navnet bekendt. Der står simpelthen Den Dansende Prins henover døren. Den ser lidt mere rustik ud, men navnet er det samme, og det kan ikke være et tilfælde. I ser også, i det I træder ud, i det I kigger lige frem faktisk, der ser I langt borte, flere hundrede kilometers afstand, men alligevel ser I det, fordi det er et massivt træ, der rækker og strækker sig op til himlen. Kolossalt træ. Jeppe, i det du ser det her træ, der går det op for dig, at du er i en helt anden ende af verden. Du er vant til altid at kunne se træet, og det er du også, Bim Bam. Uanset hvorhen i verden man ligesom er. Men du er, hvor at før, da du var i Sandbar, der var du sydvest for træet. Du er langt nord for træet. Aha. Altså flere, måske års rejse fra hvor du var før. Okay. Det er besynderligt. Det var da et besynderligt træ. Det er stort. Jo, jeg har aldrig set så stort et træ før. Nej, det er ikke lige så stort. Det er større end dem der, man finder i Dimmerland. Ja, det er et meget stort træ. Det er et meget, meget stort træ. Hvor stort er det træ, der er? 35 km højt, cirka. Det var et stort træ. Kan du fortælle mig noget om det træ? Det er et spændende træ. Træet, det repræsenterer liv i den verden, vi er i. Og det er et meget, meget helligt sted. Meget, meget helligt sted, hvor at alle sjælene rejser til. Har du været der? Har jeg været der fysisk? Nej. Du vil jo vide, at træet faktisk også repræsenterer den gudinde, som du i hvert fald i en officiel kapacitet bærer symbolet af. Gudinden Melodina, som siges enten at være træet i fysisk form, eller i hvert fald have en eller anden affiliation med det her træ. Ja. Det er op til dig, om du deler det med gruppen selvfølgelig. Jeg fortæller mig ikke mere om det lige nu. Jeg kan mærke, at du ved, det bliver for svært for Bim Bam at følge med. Okay. Har Christian en relation til træet? Hvem? Bim Bam. Nok snak. Men jeg vil også svare. I træder ud her på bypladsen. Og samtidig som I træder ud, der træder ud af Den Dansende Prins, træder også en person, der ser ikke umiddelbart ud til at være noget sådan fancy over ham, udover at i det han træder ud, der samler der sig en skare rundt om ham. Og I hører hvisken rundt omkring, der siger, kigger på mine noter, de hvisker sådan lidt til hinanden, alle de ungmøerne i byen, de siger, er det Daring Derek, der kommer ud der? Oh my god, jeg tror jeg så ham komme ind i går aftes. Og I hører sådan hvisken, tisken, og der er folk, der ligesom kommer op og prøver at interagere med ham. Og han er tydeligvis vant til den her popularitet, i det han bare går igennem folkemængden op mod borgen, som I lige har trådt ud af. Daring Derek. Det lyder jo som en fra min familie, men jeg skal ikke kunne sige, om jeg er beslægtet med den her Daring Derek. Nej. Men der kommer med. Det går op for mig, jeg har -1 intelligence. Men det var det. Den erkendelse har ledt mig til at spørge, de fragmento, det er det træ, som de er bekendt med. Ja. Har du en spirituel forbindelse til det fra den brændte skov? Hvor får du den intuition fra? Jeg kender skovens hemmeligheder. Jamen, det er jo Signe, at bugbearsene, de har et specielt forhold til naturen, så det kan da godt være, men
Jamen, jamen, hvor meget vil du gerne vide? Så skal jeg dele med dig. Min stemme. Jeg er lidt medtaget efter alle den højstemt sang fra Eskildsen her. Vi skal også have åndelige vitaminer, så gør som... Det bidrager vi med musikken. Bimmer, hvis du lige vil lukke. Hvem er denne mand? Så distraherende. Hvem er Daring? For lige at have fokus igen. Holy shit. Hvor er jeg sveder. Jeg bringer noget roleplay ind her. Noget stemme. Jeg har altid drømt om. Ja, du gør det så godt. Kamens, du tager ordet på det her tidspunkt. Ham der Daring Derek, han virker da ikke en skid i forhold til dig, Dan Danger. Nej, han ligner en pussy. Ja, ham kunne du garanteret godt tage i at lægge arm, kunne du ikke? Jeg kunne slå ham i længdespring. Jeg synes, du skal udfordre ham. Jeg synes, du skal udfordre ham. Og han bevæger sig altså i retning af jer, fordi at det ser ud som om, han er på vej hen mod borgen. Så han kommer direkte imod jer på det her tidspunkt. Så råber jeg, Daring Derek. Han kigger sådan op med sådan man kan godt se, at han bærer sig som en, der kommer fra penge. Han bærer sig som en, der er vant til at ligesom føle, at han er den bedste i lokalet. Yes. Og han siger, hvem spørger? Jeg spiller en sang, som jeg kalder for Daring Derek, er en pussy. Så hvordan udformer det sig? Du spiller på mundharmonika? Nej, den her gang, jeg spiller ikke på mundharmonika. Okay. Jeg synger. Okay, du synger simpelthen en sang. Ja. Like sharing their dicks. Og jeg tror, det er et godt tidspunkt faktisk at introducere, hvordan du har ændret som DM vores ølregel. Mm-hmm. Fordi jeg kan mærke, at her kunne det jo være et tidspunkt, hvor at jeg kunne finde på at udløse min inspiration her. Og det skal I lige høre om, hvad vi har. Ja. Ja, men vi har gjort det sådan, at skulle det ske, at I ruller noget, som I tænker, der er for lavt. I tænker, jeg har rullet en etter nu, og jeg kunne virkelig godt tænke mig at sige på det her. Så kan man vælge at drikke, og så får man altså lov til at rulle igen med en ekstra D20 oveni. Og det kan I bruge, når I ligesom vil, for at gøre en situation bedre, end den er. Men du synger den her sang. Ja. Skal jeg rulle for performance? Jeg vil sige, rulle enten performance eller intimidation, alt efter hvilken sådan... altså, hvordan du prøver du at intimidere ham, eller prøver du bare sådan at spille til crowded nærmere? Spille til crowded. Okay, så lav et performance check. Godt valg. En 4. Jeg tænker, jeg gerne lige rulle igen, så den drikker jeg lige på. Den drikker du lige på. Spiller altid for publikum. Og så må du rulle den igen. 18. Det giver dig en 25. Du spiller en fantastisk sang, og hele Daring Dereks sådan, demeanor, den synker i det. Den selvtillid, han ser ud til at have, den forsvinder og bliver erstattet med et raseri. Jeg spiller samtidig Dan Danger op og siger, at han er faktisk en mand, og det er Daring Derek ikke. Og Dan Danger, hvordan udnytter du det her rampelys? Daring Derek, jeg tror godt, jeg kunne slå dig i længdespring. Jeg kan hoppe meget længere end dig. Du hører hele crowdet på en gang sige, mm-hmm. Alle er engaged i den her udfordring. Daring Derek, han siger, det har jeg ikke tid til. Jeg er her for at gå på en mission, og hertugen har spurgt efter mig til at tage sig af nogle banditter. Jeg er ikke her for at tage imod simple udfordringer. Som I kan høre, er en pussy. More like sharing some dicks, Daring. Jeg vil sige, Bim Bam, lav du et persuasion check for at se, om du kan... Det vil jeg gerne. Om du kan få crowded med. Men han falder sammen som et korthus. Karisma kan ikke købes. Okay, jeg slår 9. 9 med plus 0. Du får ytret din kommentar, men der er ikke, det ser ikke ud som om, at det tager lige så godt hold som den overlegne sang, som der kom fra Eskil Cummins. Daring Derek, han siger, jeg har simpelthen ikke tid til det her. Mit ry er bedre end det her.
Det er nok bare fordi, du ikke tør at længdespringe mod mig. Du har aldrig set mig før. Intimidation. Jeg vil lade dig lave et persuasion check. Det her det er sidste chance for at overvinde ham. Luk lige vinduet, mens det er det. Hvorfor skal vi slippe sten? Nå, jeg kan godt høre det. Er det ikke en nat 20? Jo, det er det. Det er en nat 20. Simpelthen en nat 20. Hele crowdet, de begynder igen. Det er lørdag at slippe sten, Og Daring Derek, I kan se, at tandhjulene kører ligesom i hovedet på ham, og han siger, okay, ved du hvad, fint. Fint, lad os tage en længdespringskonkurrence lige her på pladsen. Og hele crowdet, de begynder ligesom at sætte op, de begynder at tegne en streg i sandet og tager sådan et skridt og sætter en streg og ligesom laver en bane for jer her. Hvordan gør I for at forberede? Jeg sætter mig jo til at strække ud. Ja. Jeg spiller en meget sådan melodi, der får folk op i gejst. Ja, okay. Jeg kaster Bless på Dan Danger. Okay, det gør du simpelthen. Ja. Giver den ham nogle benefits i det her? Jeg tror, det giver ham nogle benefits. Gør det ikke det? Det skal du fortælle mig, det har jeg ikke set på. You bless up to 3. Jeg har faktisk en spil, der gør hans ben længere med 10 cm, som jeg kaster på ham. The target can roll a d4 and add the number roll to the attack roll or saving throw. Attack rolls eller saving throws. Ja, så lad os håbe på, at du kan... Men den virker kun i 10 minutter. Du spiller simpelthen en sang for at skabe den her magi. Ja. Rull et performance check i så fald. 14. 14? Mm-hmm. Du spiller en sang, der ser ud til ligesom at give sådan et step i Dan Dangers fødder. Du kan ligesom mærke, at dine lår, de bliver eksplosive. Og folk, de gør ligesom klar. I kan se, Daring Derek, han varmer nærmest ikke op. Han strækker en lille smule ud og går sådan i cirkler og prøver sådan at spille lidt til ungmøerne, som stadigvæk ser ud til at have, de fleste af dem i hvert fald, et godt øje til ham. Og så liner de op, og Daring Derek, han siger, dig først. Er det sådan 50-50, hvem de hæpper på alle sammen, eller hvad? Der er helt klart sådan en underdog kvalitet ved Dan Danger på det her tidspunkt. Du er folkets favorit, men der er altså nogle hardcore groupies af Daring Derek, og de har været de har været do or die med Daring Derek længe, så de er interesserede, men de er på Daring Dereks side. Hvor populært er længdespring i den her verden? Det er svært at vurdere. Lige nu på den her plads, der er det meget populært. Okay. Det er alt, hvad jeg kan sige. Det er svært at vide ud over det. Hvad skal jeg rulle? Han spørger, vil du starte, eller skal jeg? Jamen, jeg synes, at du starter, pussy. Okay. Daring Derek, han liner op, og han tager sin 3 meters forspring, og så hopper han. Hele crowdet. Spoilers. Hele crowdet bliver helt stille i det, han leaper igennem luften. Og lander altså et moderat spring, kunne man sige. Sådan lidt over standard måske. Så er vi ude i metermæssigt, tænker du her? Jeg har ingen sådan måleskala for, hvad der er langt i længdespring. Han lander oven i de her groupies der. Det gør han ikke, fordi banen er helt clear. Okay. Men i det, han lander og ligesom stumbler, der kommer alle groupiesne hen. Og de synes i hvert fald, det var mega langt. Men lad os se, om Dan Danger kan gøre det bedre. Du ruller et athletics check. Måske, og så få nyt slag. Jeg tror lige, jeg drikker. Du drikker simpelthen lige. For du tager, inden du springer, der tager du simpelthen en stor slurk af den øl, I stadig har med. En 10'er på terningen, plus din 5 athletics. Very good. Du hopper. Hele crowdet bliver musestillet. Det er som om, det går i slow motion, i det du leaper igennem luften. Den eneste lyd er Britas vinger, der blafrer i luften, og ligesom giver dig måske endda en medvind, kunne man forestille sig. Og du lander, og din fod bliver placeret 3 fod længere henne, end der, hvor Daring Derek landte. Nice. Og I kan høre en kombination af jubel og klap, men også en
Sådan, fra alle ungmøerne, der ellers havde håbet, at Daring Derek, de skuffede nu. I kan høre jublen, faktisk. Og hele crowdet, de kommer op og siger sådan, wow, hvad er dit navn? Hey, må jeg få din autograf? Don Danger. Don Danger, okay. Vi spreder ryd om dit navn, Don Danger. Navnet Don Danger kommer til at leve igennem historiebøgerne i mindst 8.000 år. Og det er lidt irriterende, at man lige havde en talefejl lige der. Og jeg spiller en sang om Don Danger. Okay, og nu er det virkelig cementet i historiebøgerne, at Don Danger er slået. Daring Derek, han siger faktisk ikke rigtig noget til crowdet. Han træder bare ind i borgen. Jeg råber pussy efter ham. Han ignorerer dig fuldstændig og træder alene ind i borgen. Værd at notere er, at en person, der ikke har set alt det her på styr, det er altså Tide, som var inde i borgen. Han er måske den vigtigste mand i byen, og han så altså ikke det her. Og nu er Daring Derek inde og snakker med ham. Efter at gejsten ligesom lægger sig lidt, hvad gør I? Navnopråb. Okay. Jeppe, det er Fragmento. Yes. Bim Bam. Ja. Britta. Yep. Dan Danger. Yep. Eskil Kammens. Yep. Må du snakke. Jeg synes, vi skal høre byen her til råd, som de ved noget om de her røvere her. Det lyder som en pissegod idé. Om der er nogen, der ved noget. Det synes jeg, vi skal gøre ind på Den Dansende Prins. Ja, skal vi ikke prøve at råbe alle folk med ind på Den Dansende Prins, og så stiller vi os op på bordet, og så hører vi, om der er nogen, der i byen har hørt noget om de her røvere her. Det lyder som en fantastisk idé, så kan vi også få noget at drikke samtidig. Lad os gøre det. Så råber jeg råber simpelthen op. Jeg er også klar på den, Dan Danger og Bim Bam. Yep. Okay. Jamen, så råber jeg sådan hele crowdet op og siger, fri omgang inde på Den Dansende Prins. Du har tænkt dig at betale for... Daring Derek Gear. Og så siger, og sådan er det at tabe, siger vi så. Og så klapper vi. Okay, I behøver ikke engang at rulle. De fleste af crowdet, de kommer ind og joiner jer inde på kronen. Ja. Så spørger jeg Bim Bam, kan du ikke nu... Du har et tag på dem, der er her, kan vi mærke. Du er den mest lokale af os. Kan du ikke stille dig op på bordet måske og prøve at få nogle informationer ud af folk, så vi har noget at gå efter ud over kortet? Jo. Vi nu rumsterer navnet, mine damer og herrer, Dan Danger i underverdenen og undergrunden. En mand af folket, en mand af hjerter. Og jeg vil spørge jer... Et godt råd vil være lige at tage mikrofonen, og så lige kønne foran munden, og så... Så du ikke råber, fordi det er sådan, den er lav, men den kapper. Og det har jeg aldrig set før. Jeg prøver at dæmme mig lidt. Det er et stor krog, det her. Ja. Det er en meget stor krog. Ja. Vi vil vide... Hvor befinder tyvene sig, som vi har let efter? Snakker I om Jan Træls? Ja, hvad det er, vi leder efter. I hører nogen, der råber, jeg har hørt, de spiser børn! Og der er nogle andre, der siger, de har fandme ødelagt tidligere Ølsborg! Og der er andre, der råber, de dræbte min søster! Der er folk, der har alle mulige historier, og de kommer på én gang til jer. Vi vil interviewe jer enkeltvis. Helst mig i baglukken. Dan Danger, du tager dig af fadelsankeret. Og så går jeg ud bagved med enkeltvis hver person ind og afhører dem. Ja, og der tænker jeg, at vi sender Eskil Kammens med ind i interrogation roomet, så vi har den der good cop, bad cop energi. Og det er mit forslag til gruppen. Vil du have, at jeg står bag baren? Ja, fordi vi har brug for en, der skal beruse folket. Og det, som man siger, underholdning overtrumfer altid sandheden. Men jo, jeg ved det er Fragmento, det kan jeg godt, fordi Bim Bam, han er tydeligvis ikke styr på en fucking skid. Nej, det er det. Jeg er også nervøs for Bim Bam. Han koger rundt ind i den interrogation room. Lad vidnet. Lad vidnet ytre sig. I sætter den her plan i gang. Ja. Dan Danger, kan du beskrive, hvad du ligesom gør? Jeg stiller mig jo om bag baren. Okay, og der er allerede en krofatter, der ligesom sådan... Han stopper dig ikke sådan outright, men han giver dig sådan et side-eye, sådan, hvad fanden laver du bag baren? Det er min bar. Jeg stiller mig jo egentlig bare sådan lidt akavet op, fordi at jeg lader som om, jeg ved, hvad jeg gør. Ja. Og tager imod bestillinger og sådan, nå, hvad skal du have?
Jeg skal have 2 øl. Kommer lige om lidt. Tager deres penge. Bang. Ned i for. Og der er ingen, der giver dig penge, fordi de er alle sammen så glade for, at Derek, han betaler for det. Så der er faktisk ingen, der rækker dig penge overhovedet. Nå, okay. Ja, det er jo træls. Så du siger bare coming right up, yep. Og så... Ja, det er det, vi gør. Er der et follow-up til den der coming right up, eller er det bare... Nej, jeg gør ikke noget. Nej, okay. Det er bare sådan lidt en illusion. Okay. Du ved, det er ligesom hvis Rasmus Sebak, han stod inde bag baren inde på Heidis. Han ville jo ikke vide, hvad han gjorde. Nej, så det største delen af ordrene, der kommer ind til baren på det her tidspunkt, som bliver taget af dig. Fordi du kan tage dem så hurtigt. Jeg har Rasmus Sebak-status lige nu i den her landsby. Fordi jeg har vundet over Daring Derek i længdespring. Ja. Og Rasmus Sebak er den mest vældige person nogensinde. Det er jo rigtigt. Det giver mening. I Dimmerland var han i hvert fald. Det er ikke til at vide, hvad hans status er. Men må jeg spørge spørgsmål? Ja. Jeg er bare lige på stemmen. Men Derek, har han haft et eller andet velgørenhedsarbejde i den her by? Har han haft en indflydelse på byen og folket i byen? Det stiller du også som et spørgsmål i gruppen, men det ved vi ikke, eller hvad? For nu har vi har overtaget byen nu. Du skal helst have en, altså bare lige sådan en FYI. Hvis du gerne vil stille et spørgsmål, der siger til en i byen, jeg prøver så skal du vente, til du er i den situation. Nej, du må gerne snakke med den stemme der, så du ikke smadrer den stemme til resten af dagen. Det er svært at stay in character, fordi... Du kan gøre det der på de vigtigste øjeblikke, altså bruge den normale stemme ellers. Det synes jeg er okay. Bimbam er ikke så klog. Det kan være, det er noget, det kan være, det er et spørgsmål, du stiller i det, du begynder at interviewe folk i byen her. Ja. Inden vi går der til Jeppe, hvad gør du imens? Jamen, jeg går op til fatter. Mm-hmm. Og først siger hej, goddag, rækker hånden frem og siger fragmento, siger jeg til ham. Han tager ikke din hånd, men han siger, dag, hvad kan jeg gøre? Spørger ham, om han ikke kan lide skildpadder, siden han ikke giver mig hånden. Han krydser armene og siger, det er bestemt ikke noget med det at gøre, jeg har kender masser af folk som dig. Men hvad er det så? Spørger ham så. Jeg kan ikke bryde gennem dit skjold. Han siger, jeg bryder mig ikke om, hvordan at de kommer ind og overtager min bar på den her måde, og jeg er ikke engang sikker på, at I har tænkt jer at betale. Nej, men det gør... Ja, det siger I jo. Ja, det gør vi da. Det er rigtigt nok. Men vi er i gang med at redde, altså omsætningen for dig, det må da være stor til mødefestivalen, tænker jeg. Ja, hvis vi overhovedet får mjød ind, altså resten af det, jeg sælger, det er jo fandme stærk likør, og så forskellige, altså hjemmebrygget mixtur, jeg har arbejdet lidt på. Ja, men altså nu er vi jo faktisk dem, der skal redde mjøden. Hans øjenbryn går helt op i panden, og siger, okay. Har du en idé om, hvorfor de kunne finde på at stjæle møden, de her røvere? Det er fordi, de er pengelider de. De er pengelider de? Ja. Og så sælger de det videre til den næste landsby før os. Nå, så du tror, der er kontakter til en anden landsby potentielt set? Det går jeg ud fra. Jeg tænker ikke, de drikker det hele selv. Ja, det kan selvfølgelig godt være sådan nogle fucking lorte som dem. Har du en idé om, hvad for en bar det kunne være, der kunne finde på at købe det her mjød af dem? Altså, nu er jeg jo ikke sådan en konspirationsteoretiker. Men jeg har nogle idéer om nogle rivaler. Ja, kan du ikke give mig navnene på dem eventuelt, sådan at vi har dem, hvis nu vi skulle på en eller anden måde ende der? Lav et persuasion check. Han er mistroisk over for jer som gruppe, men ideen tiltaler ham, så DC'en er forholdsvis lav. 14. Og din persuasion, den er simpelthen +2. Så han siger, giv mig lige et øjeblik, og han tager et stykke papir frem og begynder at skrive nogle navne ned på nogle barer og nogle beskrivelser af dem også. Ja. Som han rækker til dig og siger, hvis det her det lykkes for jer, så har I et værelse her, så længe I skal bruge det. Ja, okay. Når det lykkes for jer. Når det lykkes for os, præcis. Det er godt. Det er lige det for at sige, og hvad er det, dit navn er igen? Mit navn, det er Theis. Theis. Ja. Okay, Theis. Vi ses senere, Theis. Forhåbentlig. Ja. Og så går jeg egentlig bare ud og nyder, at jeg er en del af et crew, der har skabt så meget popularitet på den bar her, og bare sådan ligesom får en stemning og en vibe, og prøver ligesom at sprede noget god energi, sådan at det måske kan modvirke
den her interrogation-vibe, som der foregår inde i baglokalet. Okay, prøv at lave et persuasion check. Det kommer helt klart til at påvirke, hvordan interviewsene går. Ja. Persuasion check for sådan en generel vibe. Ja, og der får vi en 10'er. Som giver dig 12 i alt. Det er ikke meget effekt, du har, men der bliver ikke skabt en negativ vibe. Og det er bare det, at du ligesom er der, det gør folk sådan lidt mere tryg. Ja. Formår han at overdøve de høje råb, som der kommer fra min betjent. Eskild. Det formår han nemlig lige netop med det check. Ja. Vi er i gang med the perfect crime her. Ja, så hvis vi ligesom zoomer ind på jeres gruppe her, I tager bare folk til siden, der rækker hånden op og siger, jeg ved noget om Jan Træls, eller hvad? Ja. Okay. Præcis. Og den første person i interviewet, hun lyder netop sådan. Hvordan I stiller jer bare sådan udenfor og sådan på hjørnet, eller hvad? Jamen, altså, Eskild her, han... Sæt scenen for os her. Det der sker, det Eskild, han står med sådan en slush ice i hånden, og så står han sådan og sådan drikker lidt af den, imens han har sådan en intens øjenkontakt med hende her. Mm-hmm. Og så står jeg sådan lidt i baggrunden og observerer det hele scenariet. Det er da noget af en interrogation. Hvordan går det, Eskild? Bim bam, det er mig, der stiller spørgsmålet her. Jamen, det er behåret kop, bad cop. Okay, det ved jeg ikke, hvad det betyder. Det giver sig selv. Ikke tage der Bim bam. Han er lidt dum. Jeg synes også, han er dum. Vi vil have svært. Ja. Men nu skal du høre. Jan Træls, hvad ved du om ham? Jeg ved, at min søster, hun rejste sydpå, fordi at hun... Gør det kort! Hun bliver forskrækket og bange og kigger på dig sådan... Hvad? Har jeg gjort noget galt? Undskyld, sorry. Er hun lækker? Nok ikke længere. Hun er ikke i live længere. Som jeg var ved at sige, hun rejste sydpå, og så blev hun ligesom overfaldet og dræbt af Jan Træls. Og det ved jeg kun, fordi at hun rejste sammen med en mand, der hed Thomas Lauerbaum. Og han overlevede. Hvad? Er han lækker? Det ved jeg ikke. Altså jo, det er han vel, men er hende, jeg snakker med, lækker? Det er jo et... Hvordan er det relevant for Rul en D20, og så må vi tage ud fra den skala. Okay. 12? Så hun er 12 ud af 20 lækker. Det må du så fortolke, som du vil. Hun siger... Jeg prøver at seduce hende. Hvordan prøver du at seduce hende? Jeg er lige på kinden og siger sådan... Ej, nu skal du høre her. og prøver med min smukke sangstemme at sige sådan... Hvis vi nu lige giver mig til de her oplysninger, så skal jeg nok lige give dig noget andet godt her senere. Og jeg siger, vil du se opbevaringsrummet for narkotika? Jeg har jo virkelig mange poser weed, du kan komme ned og se. Jeg er jo officielt ansat i de danske myndigheder, i Bimmerlands myndigheder. Jeg siger Bimmerlands myndigheder. Jeg siger Bimmer, hold i kæft. Vi har et stort udvalg, for eksempel ting. Jeg har tabt sutten. Du prøver at spørge hende, om hun vil med at tage stoffer, og du prøver at seduce hende. I use the method of persuasion. Men jeg vil seduce hende for oplysninger, nemlig. Okay, lav et persuasion check hver, og så ser vi, hvad hun ligesom viber med. Må jeg stille et spørgsmål? Må jeg ikke please stille et spørgsmål? Du ruller lige persuasion check. Jeg vil lige se, hvor receptive hun er. Nej. 11. Wow, det var dårligt. 11 plus 7, det giver 18 for dig. Jeg fik 4. Må jeg slå med 2 terninger? 4 plus 0, det giver dig... Må jeg ikke slå med 2? Nej. Det er kun, når du har advantage. Hun bliver sådan lidt... Helvede. Hun bliver lidt charmeret af dig. Og siger sådan... Har du ikke nogen spørgsmål til mig? Nå, den kan vi tage lige uden Bim Bam. Okay, farvel Bim Bam. Bim Bam, du skal lige... Bim Bam, ja. Nå, nu skal du høre. Ham der er Jan Træls. Ja. Du må have lidt ekstra juicy info. Det ved du har. Han har et sværd, som han dræbte min søster med. Jeg har også svær, men den dræbte ikke dit søster. Bare lige så ved det. Det...
så er jeg ikke noget bedre end ham der Jan Træls. Jo, men man kan sige, barnet er også sat virkelig lavt. True. Altså, han dræbte min søster. Og det er ikke som sådan en negativ ting. Hun havde en virkelig træls stemme, der bare slet ikke var til at høre på. Men... Nej, det når vi snakker sammen, så tror jeg, det er svært at forestille sig, at hun har en... virkelig træls stemme. Ja. Men... Undskyld, hvad var spørgsmålet? Det kan jeg ikke huske. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg er ikke sikker på, at det var et. Skal vi finde et værre svar? Okay. Og efter at have interviewet man kan måske have kommet til at få 0 personer, så forsvinder Eskil Carmen simpelthen ind på krogen, op på et værelse. Bimbam, hvad gør du? Bimbam, han går ud i baren, og så erkender han, at der er simpelthen ikke noget bimmerfise til ham i dag. Han er nødt til at gå tilbage, og han ryger en ordentlig, bønne med de andre nede på politistationers. Og så gør han det. Og, Hvor han ryger? Vi er fra myndighederne sådan indirekte undercover. Og Eskil, han vender tilbage. Han får så hende her med... han får Jan Træls søsters... mor og vores søster. Hvad snakker du om? Hvad sker der? Du går hen til et sted. Du finder en lokation i den her landsby. Okay, jeg prøver bare at sætte scenen. Men, du går hen til en lokation i den her landsby, som du opfatter som værende en form for politistation. Mhm. Det er en form og der ryger du en fed, var det jeg hørte? Der har engang været en sirene derinde i hvert fald. Og det er i hvert fald din overbevisning. Og det kan enten være en natklub, han har forvekslet med et diskotek, han har forvekslet med en politistation. Ja. But here we are! Okay. Det er der, jeg er nu. Men jeg går tilbage til... Da jeg har været, så går jeg tilbage til værtshuset, og vi forenes. Og Eskil går tilbage til kroværelset. Eskil er for sig selv lige nu. Eskil er meget, ja. I ved ikke, hvor han er, udover I kan høre hans stemme, eller høre i hvert fald nogle lyde igennem loftet. Men I tre, I befinder jer nu nede på krogen. Ja. Altså, jeg er stadig om bag baren og lader som om, at jeg bare tænder. Jeg vinker ham hen til mig, så nu må du godt stoppe med det der. Nå. Danger, han lægger kluden fra sig, som han har stået og wipet bare overfladen med i cirka al den tid, det er taget. Og siger lige, han undskylder sig lige, tager sin rygepause. Jeppe, jeg arbejder. Det gør du jo ikke, Dan, siger jeg så til ham. Du arbejder jo slet ikke her. Bare, altså, det er stedet du til hovedet, det der længdespring, siger jeg så til ham. Jamen, mit længdespring er med dit liv, jo. Jamen, det siger jo bare noget om, at vi skal finde noget andet, der kan også være dit liv. Så det er ikke kun de her længdespring, du drømmer om at lave. Hvad har du tænkt, at jeg skal lave? Jamen, jeg tænker, at vi skal jo på en eller anden måde have snakket om, hvordan vi har tænkt os at udrette den her mission her, hvordan vi har tænkt os at gøre. Jeg tænker, at nu hvor Carmens, han er som sædvanligt hoppet afsted med en hoe, så tænker jeg, at det kan være, at vi tre, vi måske sådan lige kan afstemme forventningerne med, hvordan vi faktisk kæmper sammen. Fordi I fremstår jo, både dig og Bimbam, som nogle herlige frontlinjekrigere. Og jeg er sådan lidt i tvivl om, hvordan I har tænkt jer at arbejde sammen. Så det kunne være godt at få på det rene, inden vi står i saksen. Ja, men først vil jeg lige indføre, vi har et indice her. Vi har et indice? Vi har en ledetråd. Okay. Jan Træls dræber kvinder med trælsstemmer. Vi skal finde der, hvor kvinderne med de trælsstemmer er. Og der vil Jan Træls være. Okay. Det er en ledetråd, du har fået ud af dit... Det har jeg deduceret mig så frem til. Hvad ved du ellers? Hvad lærte du ellers? Jeg lærte, at Jan Træls befinder sig langt væk fra, hvor vi er nu. Hvor langt væk? Ved du det? Jeg vil mene, at vi kunne et længdespring på måske 20 meter vil bange os i nærheden her. Ja, men hvor langt væk tror du? Hvor langt væk fra byen? Er det sådan en halv dags rejse? 5 laks. 5 laks sammenlagt. Det giver ingen mening, Bimbam. Er det for langt, en laks kan svømme, du mener? Du er jo en bjørn. En gennemsnitlig norsk vildlaks. Lagt på langs. Ja, det er der, hvor vi finder ud af, at du sådan er virkelig dårlig til at bedømme længder. Min målestok er bebygget på naturens redskaber, og ikke dine matematiske principper. Jeg kender ikke til disse love. Men du kan godt selv høre, Bimbam, at hvis han var 5 laks væk, så ville han jo være sammen med os lige nu. Vil han det? Ja, Bimbam. Det tror jeg desværre, han vil. Og det kort, vi har her, det viser, at han er ude i en skov et sted, og det synes jeg, det er sådan rimelig langt. Vi må finde ham.
Det er vores mål. Ja, men har du en idé om, hvad retning vi skal i? Altså, hvad vej er vender kortet rigtigt? Du er dig, der... Det, på nu viser han lige kortet. Jeg viser ham lige kortet. Hvad ser han så? Kortet er... Nu, vent. Jeg vender det rigtigt nu. Det vender rigtigt. Det vender rigtigt. Vi skal... Lav et survival check. Hvad betyder det? Du ruller en D20. Okay. Du har plus 3. 18. 18? Ja. Du formår med en 21, der formår du genkende, hvad vej der er op og ned på det her kort. Okay. Du ser... Fantastisk mirakel. Din intelligens er ikke... Stedet, men... den er ikke super skarp, men du kan godt se, nu når Elieppe Di Fragmento ligesom hjælper dig, så kan du godt se, det er ikke 5 laks, det er i hvert fald mindst 8. Og så måske endda lidt mere end det. Så det du ser du der ligesom frem til, nu når du ser kortet. Bim Bam, har du erfaring med krig? Har du nogensinde været har du nogensinde slået nogen ihjel? Kunne jeg godt tænke mig at vide. Nej. Du har aldrig slået nogen ihjel. Bim Bam har en stor men jeg vil rigtig gerne prøve det. Ja, men du ligner jo en, der har mere end 1000 kills på din kappe. Lyver du over for os lige nu? Nej, jeg har ikke slået nogen ihjel endnu. Men jeg vil gerne prøve. Jeg vil finde Jan Træls, så jeg vil se ham udslettet for mine øjne. Det er det, jeg vil have fra dig, Bim Bam. Det er den energi, der vi har brug for. Bim Bam, kan det virkelig passe, at du har den stemme der? Ja. Godt nok, jeg skulle lige være helt sikker. Efter vi havde været sammen i en halv dag nu, så... Den begynder at tage sit tog. Du ville lige give ham et out, men... Okay, det begynder at ødelægge mig nu. det er bare mig ved at overtage mig min personlighed. Okay, jeg ved vi, hvor Eskild Cummins er på nuværende tidspunkt. Eskild Cummins, prøv lige at lave et Constitution saving throw. Constitution, det er jo sådan kroppen, og hvor holdbar ens krop er. 2. Der går cirka 1,5 minut, så Eskild Cummins ned igen. Så, det er rektil dysfunktion, der er tilbage fra. Men det var det bedste 1,5 minut. Ja, i den sliv. For en dag i hvert fald. Er I klar til at tage afsted? 2 centimeters ondskab, 20 minutter hen. Dan Danger, er du klar til at tage afsted? Yep. Nu skal jeg lige høre, jeg har lige fået oplysninger. Ligesom, som jeg nævnte lige igen, Eskild Cummins, han er løsløgner. Så jeg har fået masser af oplysninger fra en af ungebøgen. Og det viser sig, at han er en kæmpe pæk. Ja. Også det. Men hun fortæller mig, at han har meget små arme. Jan Træls. Han har små arme? Ja, han har meget små arme. Små som i korte, eller små som i tynde? De er sådan meget korte. Og tynde? Ja. Altså, hans arme, de er kun 20 cm lange. Det er en dårlig røverarm. Ja. Det er bare lige så I ved det. Hvad er du ellers kunne opsnue? Ved du noget om tider nu, hvor du har været oppe på soveværelset? Det kan være, at du har fået nogle indsigter om ham. Jamen, han har kort arm. Han har også kort arm. Hvem snakker vi om? Det er ægte løsløgner. Bare sådan fra den ene til den anden. Ja, okay. Ja, jamen tak for snakken, Eskild. Er I klar til at tage afsted, eller hvad? Skal vi tage på tur? På det her tidspunkt er det sådan forholdsvis sent på dagen. Det kunne være, at det ville være en idé at tage en sove først, og så gøre klar til. Må vi det her på kronen? Jeg går ned til Theis og peger på om Theis. Jeg ved godt, du først sagde, at der var et værelse til os, når vi havde gjort det, men det er jo blevet sent, og vi har hygget os lidt for meget. I kan lege et. Hvor meget koster det? For jer en sølvpær. Hvad hvis Eskild Cummins, han står for musikken i aften? Kan du så ikke tjene de penge ind, tænker jeg? Altså, jo, jeg betaler, når jeg har vundet. Altså, du hørte jo... Jeg ved ikke, om du hørte, men min sang, den var meget god derude. Lad os høre, hvad du kan, så kan jeg beslutte mig efter det. Ja, syng. Jamen, jeg synger en smuk vise om den danske prins, og hvor god det er. Hvordan lyder det? Ja, kom med den. Hvordan? Den dansende prins, og det her alle vil have øl. Gå og rulle. Yeah. 15, og du får simpelthen en 22, og det er nok til, at Theis han siger, ved I hvad, det kan jeg godt, jeg kan godt skaffe jer 2 værelser. Vi skal lige opdele os her. Jeg vil gerne være sammen med min bror, Dan Danger. Vi er brødre.
Siden hvornår? Det etablerede vi jo for lang tid siden, men det er fordi, jeg er løsløgner jo. Vi er jo ikke I boys, mener du, ikke? Ja. Nej, men han siger... jeg forstår det. Ja. I har været postnerne sammen. Jeg vil gerne sove sammen med min bror. Tror jeg. Kan vi få en enkelt mand ACDC. I går op på værelset og ser, at der er en sådan halvanden mands seng. Super. Yes. Dips var den. Vi må dele. Nej. Prøv at, vi kan også bare gøre sådan her. Britta har sengen, og så sover vi på gulvet. Sammen? Nej. For sig. Men det er jo stort. Der er plads nok hvor på meget, gulvet. Hvor meget gulvplads er der? Må jeg høre? Nu står jeg lige sådan og sammenligner med mit værelse. Ja, altså der er en 4 kvadratmeter. 4 kvadratmeter? Ja, det er der. Det er et meget lille rum. Det var et meget lille rum, en meget lille seng også. Er der vinduer? Nej, for uden sengen, så er der sådan 4 kvadratmeter til Okay, overs. yes. Er der udluftning, for der er blevet drukket meget mjøde? Der er et vindue på hver værelse. Der er jo ikke noget mjøde der lige nu, skal du tænke på. Altså der er plads til rigtig mange værelser, til gengæld. Ja. Men lad os komme i seng. Jeg er Bimbam. Jeg håber ikke, du prutter, når du sover. Kun... Britta sover i sengen, og vi sover på gulvet. Ja. Godt. Okay, Bimbam. Så Bimbam skal vi... Vi har vundet indpas i den her befolkning. Bimbam, hvis du skulle vælge et kortspil at gå i nat på, og alle kortspil, du kunne vælge derude, hvad for en kortspil vil Bimbam så foretrække at spille? Altså at gå i seng til, eller hvad mener du? Ja, sådan lige til at slutte aften af, så tager vi et kortspil. Hvad vil det kortspil være, Bimbam, hvis du skulle rigtig hygge dig? Yu-Gi-Oh! Kort og sådan noget. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal. Det er længe siden, jeg spillede, jeg savner det. En kollektivt suk fra alle. Ja, det er sådan, han er så delusional. Okay, godnat. Og I ligger alle sammen til ro, og næste dag, der vågner I op. Jeg vågner faktisk lidt før Bimbam. Det gør du. Ja, og der vælger jeg faktisk at prøve at kaste, fordi jeg ved jo, at han er en bugbear. Er han teknisk set så et dyr? Nej, han er teknisk set humanoid. Han er ikke teknisk set et dyr. Kan du prøve at definere en humanoid? Jeg prøver lige at scanne hans krop og hans taske med Detect Magic, bare for at se, om han har nogle magiske genstande. Bimbam, har du samlet nogle sådan magiske nipsting op? Hvis du tænker på de der sådan nisser, man sådan har på tv'et, dem der står sådan på, dem man havde sådan store, du ved. Og dem der sådan sidder på billedråds-tv. Du har sådan en af dem? Jeg har en af dem. Dem samler jeg rigtig meget på. Okay. Du har en af dem, men du samler meget på. Jeg prøver at finde nogle flere af dem. Okay. Du er lige begyndt. Du mærker... Jeg er lige begyndt. Det er en mega ny hobby. En svag magisk aura fra en nisse. Sådan en nisse-dukke, trædukke af en art. Jeg siger sådan, voodoo-magi, siger jeg så. Og så lægger jeg den tilbage ned i hans taske, uden han ved, at jeg har set den. Hvilke kræfter har den her? Eller hvad? Jeg har ikke set den. Lav et stealth check for at se, om Bimbam... Du retconner det lidt, men lav et stealth check for at se, om... Jeg laver sleight of hand. Jeg prøver at tage den frem for at konstatere, at det er den genstand, jeg har fået. Er det, vi siger? Eller hvad? Du laver et stealth check. Jeg laver et stealth check. For at se, hvor meget du kan snige ned i min 14. Og du skal slå Bimbams passive, og det gør du. Bimbam lægger ikke mærke til, at du har taget hans... at du har taget hans nisse ud. Nej. Og den har en eller anden magisk aura. Det er svært lige at identificere, hvad den er, men det er en svag magisk aura. Ja. I mødes alle sammen nede på kronen næste morgen. Ja. Navneopråb. Dan Danger. Yep. Bimbam. Yep. Jeppe De Fragmento. Yes. Britta. Yep. Eskild Kammelsen. Yep. Okay, Jeppe, nu må du snakke. Er du 2 karakterer? Nej, jeg kender. Jeg skal lige... Ja. Du kan ikke sige ja selv. Ja, hvad med Britta? Hvad med Britta? Det er min kakkedue. Nå, han har jo okay, det vidste jeg faktisk. En due, der følger med ham. Nå, okay. Ja. Er I klar til at tage afsted? Ja, det tænker jeg. Vi har nemlig analyseret kortet, og vi ved, hvad retning vi skal i. Skal vi ikke bare... I ser, i det I kigger rundt i lokalet, der ser I også et andet velkendt ansigt. Daring Derek, han sidder her altså også på kronen, og ser ud til at have fået lidt af sin selvtillid tilbage. Ja, jeg går over til ham. Okay, du direkte over til ham. Ja. Jeg giver ham hånden og siger, det var ærgerligt, du tabte i går. Han tager din hånd og siger, må jeg spørge, hvad bringer jeg egentlig til Lialsborg?
Det ved vi faktisk ikke helt. Det er lidt et mysterie, hvorfor vi er her for os alle sammen. Okay. Hvad laver du her? Hvad er det egentlig, du laver? Jeg var lige på ruten alligevel, og så tænkte jeg, at jeg ville hjælpe med den her landsbys problem. Ja. Tidligere har før været nyttig for mig, så jeg tænkte, at jeg ville komme i hans gode favør igen. Ja. Så det var faktisk også på grund af, at du måske ville hjælpe med nogle af de problemer, de har haft på det sidste? Det var det, ja. Nå, hvad så nu? Hvad har du fundet ud af med tid? Hvad har I aftalt? Jamen, han sagde, at der var nogle andre, der på vej for at tage den opgave, men jeg sagde til ham, at chancen er nok, at jeg når frem først med et bedre crew og få gjort det lidt renere og lidt bedre. Jeg har ikke så meget tillid til de riffraffs, der kommer her omkring. Så. Hvad har du erfaring da, siden du er så... Jeg har meget erfaring. Jeg er lidt sådan masterminden bag de her operationer. Noget af det, jeg er god til, det er, at jeg kan samle et crew. Men selv, der er jeg også... han tøver sådan lidt. Siger han, jeg er i hvert fald over gennemsnitligt atletisk. Og så er jeg også god med mit sværd. Der er ikke særlig mange, der kan bekæmpe mig i en fægtning. Nej. Og så råber jeg fra den anden side af rummet, du er sgu da mega dårlig atletisk, mand. Så siger jeg bare sådan, ignorer lige Dan Danger. Han er meget han kommer fra en meget atletisk familie, angiveligt. Okay, jamen vi ses derude, siger jeg til ham. Okay, ja, det gør vi så. Ja, hej. Hej. Du går tilbage til gruppen. Ja, jamen jeg tror, vi er klar til at tage afsted. Det virker til, at Darrington herovre, han også godt kunne finde på at være på samme mission, så vi skal lige holde øje med, om vi ser ham derude. Jeg visker lige til Dan, fordi han er jo den eneste fra min egen tidsalder. Jeg spørger ham sådan, Dan, hvad tænker du om alt det her? Hvad jeg tænker om hvad? Jamen, den her situation, vi har havnet i, og hvad fanden der for lige foregår. Det lyder jo meget som noget, vi har prøvet før, de der landevejsridere der, da vi var ude og kigge på... nu kan jeg ikke engang huske, hvad hans navn. Ham derude ved søen med campingvognen fyldt med... Var det Peter Powers? Jeg tror, det var Peter Powers. Det var Peter Powers, min fætter. Ja. Det lyder jo meget lige den situation, vi har været i der, så det burde være piece of cake. Og så går vi derud og slår ham der med babyborn-armene der. Ja. Og så går vi hjem og drikker noget mad og får nogle penge. Det lyder også som en god idé. Mm-hmm. Altså, jeg er lidt ligeglad med pengene, men... hvad tænker du om Bim Bam og Jeppe de Fragmento? Jeg har svært ved at stole på en skildpadde, og jeg er rimelig intimideret af Bim Bam. Han er ret stor og stærk. Nej, jeg tror, du er stærkere. Det tror jeg også. Jeg spiller lige på Dan Daniels ego. Hvad synes du om det? Bim Bam, jeg kan ikke fordrage ham. Han prøver at kokblokke mig. Det er der, hvor allerede nu, jeg har ikke godt relation med ham. Jeppe de Fragmento, jeg synes, han er cool nok. Alright. Men så synes du, at vi bare skal gå videre? Skal vi bare gå ud og få vores ting, og så bare skride, eller hvad? Nej, lad os lige prøve at spille den anden og se, hvad fanden der lige sker her. Alright. Synes du ikke, det lyder som en god plan? Jo. Og så laver vi vores meget kendte håndtegn. Ja, lige præcis. Det var sådan 2 minutter eller sådan noget. Yes. Så vi står der og klapper hænder. Jeg står sådan og observerer dem og tænker sådan, okay, de må kende hinanden godt. Mm-hmm. Og I pakker jeres ting og drager ud af byen. Hvem har kortet, og hvem leder ligesom gruppen? Jamen, det er jo også et godt spørgsmål. Altså, jeg har jo faktisk kortet, men Bim Bam, du ved jo, hvad vej vi skal. Nord, syd, øst, vest. Hvad viser kortet? Hvor er vi henne? Du kender det jo. Lige nu står vi på torvet, så vi skal i retning af Tusindmilsskoven. Ja. Og der skal vi ind. Og det går så nordpå nu. Det går op mod højlandene, igennem skoven. Og så ender vi altså til sidst ved Jan Trælses, han har sådan en shark tank, hvor han opholder sig. Mm. Og altså, man kan høre, at tonelejet bliver mere og mere skinger, desto mere vi kommer ind, så vi nærmer os Jan Træls nu. Vi er allerede på vej. Og hans harem er kvinder.
Han sidder på sådan en stor tæppe. Så hvem er jeg? Så er mega træls der. Så Bimmer er også løsløgner. Ja, Bimmer er også løsløgner. Hvem er jeg ledergruppen? Jeg føler, det er Eskil, der er leder, men jeg er ligesom hans højre hånd i forhold til, at jeg har kortene og så videre. Jeppe, det Fragmento er navigator. Okay, jeg vil gerne bede Jeppe om at lave et survival check i så fald. Ja. Det var en 1'er. Hvad er det? Shit. Vil du drikke på den der? Jesus. Du er vant til at være i den anden ende af verden, og du glemmer lidt, hvad der er. Du kommer til at bytte rundt på nord og syd, simpelthen. Ja. Så i det Bimbam, han siger, at vi skal gå nord, så går du i stedet for syd. Ja. Men det er også det, du tænker, der er nord. Ja. Det er også den rigtige vej, fordi hvis I var gået det, du tænker er syden, så ville I også være gået direkte ned i floden, som løber langs sandbyen, som er i virkeligheden nordfor, men du tænker, det er syd, i det, du har byttet rundt. Ja. Så og det er på grund af træet, han bliver forvirret. Ja, præcis, fordi træet er nemlig i den forkerte ende i forhold til det, Jeppe er vant til. Det så det kosmisk vilje, at 2 fejl simpelthen gør, at I kommer i den korrekte retning. Sådan, Bimbam. Der gjorde vi det igen. Effect. Fedt, mand. Og I bevæger jer nu mega fedt. I virkeligheden sydpå, hvad I tror er nordpå, for at komme til 1000 mil skoven, hvor I ser, at der er et kryds på kortet, hvor I kan møde hjernen træls. Ja, og vi vandrer afsted ud langs vejen, og vi er afsted. Det synes jeg, vi skal sige. Vi rejser nu. Mm-hmm. Ja. Okay. Jeg går lige over og sådan sparker Daring Derek i knæhaserne, så han vælter. Det synes bare, den pussy. Det her... Christian har forsøgt at gå diplomatiets vej, og du brænder alle broer, og vi forsvinder med den her krog, der bare råber af os. Det er assault i højlysdag. Yes. Mod en rimelig anerkendt person. Jeg holder fast i nakken på, og man siger, rolig Dan. Det kan ikke allerede være nu, at vi skal rydde os ud i noget der. Vi har nok fjender allerede. Det er jo mere bare voksenmobning. Ja. Det er bare sådan lige, så han lige er ved at vælte. Hvis det er det, du siger, du gør, så synes jeg, at du skal commit til det. Og så vil jeg gerne have dig til at lave et unarmed attack. Simpelthen imod Daring Derek. 6'er. Og jeg har vel nogle plusser. Kom med den kop der, du skal lige smage det her. Danger, du har... Så er der H.C. Andersen, selvfølgelig. Ved du hvad? Det forholder sig simpelthen således, at du går over... du går simpelthen over til Daring Derek, og et lille, det er nærmere sådan et lille prik med din fod på hans skinneben, hvor det gør for dig, at han har altså en eller anden form for knæbeskytter på, som en del af hans rustning. Okay, så der sker ikke noget. Han kigger bare op på dig og sådan, hvad fuck laver du? Okay. Så laver jeg bare lige sådan... Og for lige lytterne er med her, han kigger meget intens på ham hurtigt, og så kigger væk. Yeah. Kan du lige lave et intimidation check? Okay. Jeg vil gerne se, hvor påvirket... 14? Jo, der stod 14. 14 minus 1 for dig. Det giver 13. Han giver dig bare igen bare sådan, what the fuck? Og altså lader dig bare gå, så han vil simpelthen ikke deal med det her shit. Han er simpelthen så, opslugt af sit eget ego, at altså Daring Derek, han virker som en person, man ikke kan trænge igennem til på nogen måde. Uanset hvad man gør, han er simpelthen... I bevæger jer simpelthen nordpå. Umuligt. Og på vejen, det er der, hvor at Bimbam, han på grund af stemningen, der begynder han spontant at fortælle hele gruppen om hans bedste performance, han nogensinde har lavet i cirkuset. Mm-hmm. Begynder han at beskrive til resten af gruppen. Ja, det var jo en gang, hvor vi var ude på den her tømmerflåde. Og vi var inde i en dyb regnskov, dybt inde i den. Omkring nordøst for hvor vi er nu. Og der var vi simpelthen nødt til at underholde skovens folk med forskellige former for zumba-dans. Og det blev så sådan en blanding af græsk sårbær og zumba-dans. Der var ikke rigtig nogen, der kunne differentiere det, men vi fik tryllebundet folket. Og det var ligesom vores måde at overleve på. Og det viser sig ligesom, at man kan komme langt med et persuasion. Ja. Det var den performance. Og den her historie, den fortæller Bimbam, simpelthen imens at I rejser fremad. I vil vide, baseret på, hvad kortet siger.
I kan ikke nå derhen på en dag. I bliver nødt til at overnatte på et eller andet tidspunkt. Spørgsmålet er, hvor tæt I ligesom vil på, hvad I har i hvert fald fået at vide er Jan Trælses lejr, før I ligesom slår lejr selv. Nu siger jeg lige ud til gruppen, okay, jeg tænker, at vi slår lejr, så det passer med, at efter vi er overnattet, så vil vi kunne nå frem til om aftenen og ambush dem, Jan Træls, så han ikke ser os i mørket. Så spørger jeg tilbage sådan, jamen okay, men hvordan ved vi, hvor han er helt præcist? Jeg synes ikke, altså... Vi har krydset på kortet. Ja, men... I ved, at det er en lokation på, hvor I ved, at han har slået til før. Der er ikke nogen, der rent faktisk har kunne give jer. I har, ud af alle de mange personer, I har interviewet, der er ikke en eneste af dem, der kunne fortælle jer en præcis lokation på, hvor hans outpost ligesom er. Men det ligger i mening stadigvæk, vi sådan rammer, når mørket træffer ind, så... Men jeg tænker bare, at vi skal undersøge området, så hvis vi er i nattens lys, medmindre det er fuldmåne, Bimbam, du er en naturens mand, ved du, om der er fuldmåne, så der er lys til, at vi kan investigate området, uden nogen ser, at vi gør det? Bimbam er faktisk den eneste, der ved. Der er nærmest sådan et mytisk spotlys, der lyser ned på det her hus, hvor han befinder sig. Nej, Bimbam for helvede, altså. Jeg spurgte om der var fuldmåne, så kan du ikke bare begynde at... Fuldmånen er spotlyset. Bimbam, din dumme løsløgner. Vi ved ikke, hvor han er, Bimbam. Vi ved, hvor at mjøden er blevet stjålet, og der skal vi hen og undersøge. Vi ved ikke, der er noget. Bimbam, er du fuld fra morgenen af? Du kan ikke bare opdække alt muligt. Jeg tog altså lige en lille gibbernakker, da vi stod op. Bimbam. Fordi jeg havde sovet lidt, jeg havde sådan lidt noget i hoften, der gjorde ondt. Bimbam, jeg har brug for, at du fokuserer på den simple opgave, jeg giver dig nu. Er der fuldmåne i aften? Ja eller nej? Der er fuldmåne. Så synes jeg... Du må gerne lave et check for at finde ud af, om der er fuldmåne. Okay. Eller du kan bare holde dig til det, du lige sagde. Jeg tjekker. Okay. Jeg slog en... Er det en 6'er? Det er en 9'er? Det er 9'er. Med din plus 3 survival, så vil du vide, at der er ikke fuldmåne i aften. Du har allerede sagt ja. Retter du det nu, når du lige tænker om? Ja. Det virker til, at der ikke er fuldmåne i aften. Vi må så synes jeg, vi skal bruge vores lugtesans. Vi skal ankomme i dagslys, så vi kan undersøge området ordentligt. Det giver også god mening. Så vi kan, Vi slår lejr. Og så kan vi altid lægge måske en plan for at lade som om, at vi... Jeg tænker, at det handler om her, det er, at vi skal på en eller anden måde lade som om, at vi har noget mjøde med. Og så skal vi få dem til at ambush os, og så har vi et ambush på dem måske. Hvad tænker I om det? Og så kan vi få Bimbam til at lege den her person, der skal ambushes. Ja. Og så give ham en stor rygsæk og sådan, og så skal han sige, jeg har masser af med. Det er en god idé, men skal vi tager ud og undersøge området først, tænker jeg. Ja. Og for lige at se, om der er nogle clues til, hvordan de rent faktisk ambusher folk. Okay. Okay. Så I slår lejr nu, eller rejser videre? Hvad vil... Altså, hvor tæt vil... Det jeg spørger om, det er, hvor tæt vil I på det røde kryds på kortet? Vi vil så tæt på, at når vi kommer tilbage i næste episode, så starter vi med næsten at kunne undersøge. Så tæt på, vi vil være. Så I slår lejr sådan et par timer væk. Ja. Og så næste morgen, så er det simpelthen jeres plan, at I tager ud og undersøger. Så I slår lejr et par timer væk. I har... 2 af jer har i hvert fald sådan materialer til at slå telt op. Og 2 liggeunderlag. Men det er så også det. Og det bruger I til at lave en sådan lidt ukomfortabel lejr, men efter noget tid, så formår I alle sammen. Jeg har en naturlig pels, så jeg kan godt sove sådan lidt ude i. Det er rigtigt. Det er et naturligt habitat, så det er fint. Ja, det er ikke et problem for Bimbam. Nej. Men efter noget tid, så formår I at falde til ro. Jeppe, i din slumber, der får du et syn, en drøm. Du er igen i den her mørke void, og du ser en sort hånd række ud efter en pen og tager og skriver på et stykke papir. Dan Danger. Og jeg bliver mindet om aftalen. Du bliver mindet om aftalen, og i det han færdiggør sin underskrift, der hører du langt væk fra, som om det kommer dybere inden for skoven, der hører du: Lick my balls! Jeg er i chok. Jeg er simpelthen i chok. Jeg bliver simpelthen emotionelt paralyseret i situationen. Jeg fortsætter med at gå lige ud, men indeni der er alt stille.
Og i det, du begynder at gå mod den her stemme, der vågner du med et sæt. Og det er morgen, og det er næste dag. Ja, og jeg kigger rundt og ser, hvad ser jeg egentlig, når jeg kigger rundt? Det du ser på det her tidspunkt, det er I dybt inde i skoven. Det er lidt dit habitat. Det er det, du er vant til. Din første mission med dine tidligere rejsekammerater var også inde i en lignende skov. Dog mange kilometer væk. Ja, jeg tænker, at jeg vil gerne bare lige sådan lytte efter og se, om jeg kan høre noget inde i skoven. Om der er et eller andet, jeg kan høre. Okay, lav et perception check. Ja. For at se, hvad du hører. 14. 14 plus din perception, hvilket er plus 3. Du lytter. Her hvor I er nu, det er et godt check, og det der er godt ved det, det er, at det bekræfter over for dig, at rundt omkring jer er der kun skovens sådan critters. Der er ikke noget at være bekymret for, og der er ikke noget, der vil være nyttigt for jer, udover hvad der ellers vil være i skoven. Okay, jamen er vi der, hvor vi runder af på den her gang her, eller hvad tænker du? Sure. Vi slutter af med, at I pakker jeres lejr sammen og begynder at bevæge jer hen mod krydset, hvor at I tror, at Jan Træls har slået til. Jamen, vi lyttes ved, baby. Sig farvel, Rostrøm, til folk. Farvel, folk. Tak for den her gang. Det var en fornøjelse. Glæder du dig til næste gang, Rostrøm? Det gør jeg. Jeg er spændt på, hvad vi oplever. Hvad med dig, Bimbam? Er du tilfreds? Også mig. Er du? Ja. Det er jo godt. Og Dan Danger? Jeg glæder mig til næste gang, hvor jeg skal begå endnu mere voksenmobning imod Derek Dick. Godt sagt. Der er du powerful, når du siger det på den måde. Jeg glæder mig til at se, om Bimbams stemme kommer tilbage, eller om der kommer en helt tredje. Det er et mysterie. Jeg går igennem mange puberteter. Det må vi jo se. Det var det.